Og så husk lige at tage en anholdning inden anspring, ikke også? Ikke læn dig frem. Sådan. Super nydeligt, Nicoline. Og så udvend i tøjle, hvis du synes, det går for stærkt. Du kan sagtens kort ham. Han er super god til at kort. Sådan. Nemlig. Ja, det er fint. Godt. Ja, prøv at ride ned ad langsiden en gang. Og husk at livrette ham. Udvend i tøjle. Ja. Den hjælper dig ikke særlig meget. Ja. Bare lav let runde. Fint nok. Ja. Nej, du skal bare have en sol, der hjælper lidt mere. Ja, ikke? Nu prøv at se, om du kan lave en skænkelvigning eller et eller andet, Nicoline. Lige mærk, hvordan han går for dig. Ja, ja.